Jeg ville simpelthen rigtig gerne møde Darwin. Og jeg har det, for mig var det der med at stå med et papir, som han havde skrevet med hans håndskrift for 150 år siden. Og stå med det i hånden. Det var lidt ligesom andre mennesker har det med Elvis, tror jeg. Et historisk vingesus har for alvor ramt Statens Naturhistoriske Museum. Det her glas og deres indhold har i 160 år samlet støv på et museum i København. Statens Naturhistoriske Museum i København har gjort et, kan vi godt sige, sensationelt fund. Da den her nyhed kommer ud, så kan man sige, så reagerer både danske og faktisk også internationale medier meget, meget, meget hurtigt, fordi det er stort. Altså, Darwin er jo flere gange rated som den vigtigste person overhovedet inden for biologien. Så han er en af de helt store, og der er meget, meget få museer i verden, der overhovedet har noget materiale, som har nogen som helst ting med ham at gøre. Ur er krebsdyr. Det ligner der overhovedet ikke. Det er jo en lille skal. Vi tror, det er en slags musling måske, eller en albueskal, som også er sådan noget, der lever ude i havet. Men det er altså et lille krebsdyr, en lille rejeagtig ting, som bor inde i en kalkskal. Når Darwin, da han begyndte i 1846 at kigge på ur, så var det, fordi han vidste, at det var nødvendigt for ham at slå sit navn fast som en, der havde forstand på arter. På det tidspunkt havde han allerede skrevet en fuldstændig fix og færdig sammendrag af hele teorien om arternes oprindelse, altså 15 år før den udkom. Men han vidste også, at hvis han skulle blive taget alvorligt som videnskabsmand, som en, man kunne ligesom, der sagde noget om, hvordan arter udvikler sig, så skulle han i det hele taget vide noget om arter, og han var ikke et etableret navn på det tidspunkt. Så det var det, det hele gik ud på. De her ruer, siger pederne, blev meget vigtige for ham, fordi de blev faktisk en modelorganisme for ham for at forstå, hvordan evolution var. Så han så ligesom et lille mikrokosmos af arternes udvikling. Det så han i urene. For mig og for museets besøgende, tror jeg, at de er en måde, hvor vi kan forbinde os til det menneske, som Darwin var, og igennem dem, så får vi altså et glimt lige ind i hans studerekammer, hvor vi kan se, hvordan han har siddet bøjet over mikroskopet og kigget på de her ting. Man kommer tættere på ham som menneske. Jamen, hele historien med de her ur, eller rankefødder, eller cirripeder, som man det også hedder, den starter med, at vi er ved at lave den her store udstilling, som hedder Det Dyrebare, og jeg vil frygtelig gerne have noget med i udstillingen, som på en eller anden måde kom fra Darwin. Og fordi jeg altid, eller igennem mange år, har interesseret mig meget for Darwin, så vidste jeg, at der havde været en korrespondance mellem Stenstrup, Japetus Stenstrup, som var zoolog på det Kongelige Naturhistoriske Museum i København, og Darwin. Og læser jeg jo, at i 1854, der skriver han til Stenstrup, at han har været så taknemmelig for den her hjælp, han har fået. Så nu sender han som en lille tak for hjælpen til Museet i København en samling af ur, en gave på 77 forskellige arter. Som så står der, at jeg vedlægger listen her med navnene på alle arterne til det her brev. Og så kigger jeg på det her brev og tænker, hvad har han sendt os en gave? Det har jeg aldrig hørt om. Det var da helt fantastisk. En gave på 77. Det er helt vildt. Men der står også i en note på nettet, hvor jeg læser brevet, at den her liste over arterne, den findes ikke. Eftersom brevet jo var stilet til Stenstrup, så kunne det jo være, at Stenstrup, som det ordens menneske han var, havde beholdt listen, og den lå der. Så vi går simpelthen i det historiske arkiv, og finder Stenstrups korrespondance og bladrer tingene igennem, og så sidder vi med en liste, hvor at der er det er bare et stykke papir, og der står ikke Darwin på den nogen steder. Så hvis ikke vi havde kendt historien, ville vi aldrig nogensinde have vidst, hvad det egentlig var. Men det er en liste med 77 numre på, og så en hel masse artsnavne på ruer. På en eller anden måde, så havde vi nøglen til at finde de her ruer
inde på vores egen, i vores egen samling. Men samtidig så kunne vi ikke læse, hvad der stod. Darwins håndskrift er den middelsvær ulæselig. Altså den er nærmest umulig at se, hvad der stod. Så nogle gange kunne man se, at det måtte være et T, eller det måske var et U, men det var ikke nemt. Og det tog os, tror jeg, en 6-7 timer at få decifreret. Og så næste morgen, så jeg tror måske, jeg lod det gå en time, men så kunne jeg simpelthen ikke vente længere, så gik jeg ned for at se, om han var gået i gang med at finde den. Og da jeg kom ind på hans kontor, så kommer han ud. Han kommer simpelthen gående med en rullevogn, hvor alle glassene står på. Og de er der alle sammen, eller næsten, ikke? Og Danny stråler, jeg stråler, Jørgen Olsen stråler, alle er bare enormt glade, fordi at vi har fundet dem. Det var helt fantastisk.